Alo. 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 Öncelikle herkese geldikleri için teşekkür ediyorum. İnci Düğün Salonu'na yine bugün bu organizasyonu bize layık gördüğü için ve böyle bir organizasyona yine bütün salonu doldurduğumuz için İnci'ye tekrar bir teşekkürler. Bugün burada olmamızın tek bir nedeni var, o da Galatasaray'dır. Galatasaray'ı biz yapan, bizi Galatasaray yapan Ultrasan'dır. Herkese, her yaptıkları için ve bütün bu organizasyonları bize sağladıkları için Ultrasan Danimarka Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz. Maç başlayacak, bir susun ya. 2 yıl önce daha 10 kişi olmadan bugün televizyonlar gelip bizi çekiyorsa, bugün böyle bir düğün salonunu tıka basa doldurabiliyorsak, bunun tek bir adı vardır, tek bir gayesi vardır, tek bir nedeni vardır, Ultrasan Danimarka. Bir tek gayemiz var, bir tek hedefimiz var, bir tek aşkımız var, bir tek sevdamız var, tek bir kalbimiz var, onu da tek bir takıma veriyoruz, onun adı Galatasaray. Doğru. Bugün bize bu akşam bütün organizasyon boyunca yine güzel müzikleriyle eşlik eden DJ Ramo'ya da bir teşekkürler. Doğuş arkadaşımız da bugün ufak bir konuşma yapmak istiyormuş. Ona da hep birlikte bir alkış. Det er rigtig godt at se så mange i dag. Vi startede i Café Flæber med 25 mennesker. Sådan et lille sted, hvor der ikke var plads til at gå på toiletter, og så sidder vi her i dag 600, 700, 800 mennesker. Det er kæmpe stort. I er alle sammen skal klappe jer selv på skulderen og sige, det er grundet af jer, at vi kommer herover. Nu hvor vi er blevet så mange medlemmer, så snakker vi i Jylland Kommune om at udnytte til noget godt. Og der er en nødhjælpsorganisation, Tjek mig her, som vi gerne vil indgå i samarbejde med. De har været med til at hjælpe børnene, da der var natrem i vandet. Så der har de lavet et kæmpe stykke arbejde. Så derfor vil jeg gerne invitere dem alle sammen heroppe. Så I kan fortælle lidt om, hvilken organisation de er, hvad de laver, og hvilket samarbejde de skal lave med os. Senere i pausen vil de sidde ved indgangen, og der kan I støtte dem. Hej alle sammen. Mit navn er Sandra Sedan, og jeg arbejder som næstformand i foreningen Tag mig her. Foreningen blev oprettet i 2011, og grunden til, at den blev oprettet, det var fordi, at som I alle er bekendt, så blev Tyrkiet ramt af et jordskælv, hvor der var over 1000 mennesker, der mistede livet, og utrolig mange mistede deres hjem og deres skoler. Det motiverede os til at starte en indsamling og afholde et velgørenhedsarrangement, hvor vi indsamlede penge til ofrene i Vang. Det resulterede i, at vi samlede over 100.000 kroner, der alle sammen gik til at genopbygge skoler og give børnene, fordi der var en skole, der var presset sammen, give børnene skoleudstyr og nyt tøj osv. Efter den oplevelse så indså vi, at man ved ikke at gøre særlig meget faktisk kan gøre en rigtig
frivillige studerende. Det at blive frivillige, det betyder, at grunden til, at vi er her i aften, det er fordi, at Ultrasen har inviteret os til både at se fodbold og samtidig for at gøre en god gerning. I aften er vi kommet for at indsamle penge til børn i Palæstina. Og det vil vi lige fortælle flere om til videre penge går. Penge er et projekt i Gaza i Palæstina, hvor man blandt andet har handicappede børn og rødløse børn og så videre. Det er jo. Altså, pengene vil gå til et projekt i Gaza i Palæstina, hvor man vil hjælpe handicappede børn og forældreløse børn og så videre. Og bare lige for at give dem et smil i deres hverdag, fordi vi ved jo, hvordan de har det i dag. De lever under dårlige omstændigheder, og det er det, vi støtter. Og pengene vil gå udstået til det her projekt, og det vil være her i sommerferien 2030. Så vi håber meget, at det vil hjælpe os. Bare lige til at slutte af med, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har lavet os komme her. Og lige for at få kamprejsen op, så har jeg lige lært sådan en lille kampråd, som jeg håber, jeg udtaler rigtigt. Det lyder sådan